Dette er en fortælling om to unge helte, hvis superheltekræfter overgår enhver forstand. Denne episke fortælling vil åbne dit sind og ændre dit liv for altid. Disse to superhelte er bedre kendt som Krang og Shredder, og tilsammen udgør de en helvedescocktail. I hverdagen bruger de over befolkningen som skydsingle. Men hvad de færreste ved er, at de må betale den højeste pris. Træning, træning og atter træning. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening, but they fought with expert timing. There were funky Chinamen from funky Chinatown. They were chopping them up, they were chopping them down. It's an ancient Chinese art, and everybody knew their part. From a fainting to a slip and a kicking from the hip, everybody was kung fu fighting. At være superhelt er serious business, og det er derfor heller ikke for sjov, når alarmen går over en skøn jomfru er i nød. Som helt må man da gøre alt for at tilfredsstille den tilskadekomnes behov. Højdepunktet for enhver superhelt er dog de anonyme onanisters årlige kælketur. Kælken for en superhelt er som guldbajere er for grønlændere. På vej hjem fra den årlige kælketur kommer heltene i tanke om deres gamle flamme Agnete, og samler hende derfor straks op.